Ja. Så du holder ned i bunden. Okay. Vi laver... jeg laver bare et eller andet, ikke? Ja, gør det. En loop, vil du gerne lige starte med at lave det? Det kan vi godt. Flyver op til cirka 180-200. Og så laver vi lige stålen. Og så trækker vi nogle G'er, klar? Ja, klar. Og det kommer nu. Ja. Det var så tæt på at besvime på dig. Var det det? Ja. Skulle jeg holde? Nej, jeg ved det ikke. Jeg snor i løbet af fingrene. Gør det? Ja, det gør. Fuck. Så kan man også lave en anden fed, når man ståler, ikke? Og vi ståler lige op. Ja. Så begge ståler på samtidig. Nu kan vi lave en, hvor vi gør sådan her. Og så kører vi op. Og så træder jeg pedalen ud til den ene side. Sådan her, nu ståler den over den ene vinge først. Ja. Her. Den er meget sjov. Så lige tage den lidt med ro. Jeg er så tæt på at kaste op. Er du det? Det er vildt. Okay, det flyver bare lidt lige ud så. Åbn lige vinduet så. Ej, du skal ikke brække det, altså. Ej, det er brække det, altså. Ej, det kommer til at lugte af. Ej, det skal vi ned. Jeg trækker bremserne og kører ned. Ja. Okay. Jeg brækker mig brække. Hvad smager kebabrulle? Og så fik vi sådan dobbelt op og fik det af. Ej, det lugter kebabrulle. Det skal bare